så er vi lige ved at være her. Et af de allerhøjeste steder i Danmark. Der kører vi et ret specielt sted. Fordi lige under os, der er der biler. Masser af biler. Vi er nemlig inde i den ene del af Storebæltsbroen. Og vi er på vej ud til Sprogø. Det er den her højbro, vi skal kigge på i dag. Det er en hængebro, og det er jo en af verdens allerlængeste hængebroer. Vi skal op i toppen af de der 254 meter høje pyloner. Grunden til, at man kalder den her del af Storebæltsbroen for en hængebro, det er fordi, at det her lange stykke motorvej, det hænger faktisk i sådan et kæmpe kabel der. Det der kabel, det er over 80 cm tykt, og det er det, der bærer os lige nu. Det går herfra, og så op over pylonerne. Og fra pylonerne, så går det ned igen, ud i hver ende, hvor det sidder fast i nogle kæmpe store ankerblokke. Nu er vi kommet ned i bunden af ankerblokken, og her kan man se, at det der kæmpe store 80 cm tykke kabel, det faktisk består af mange små wire. Der er faktisk næsten 20.000 af de her wire, og hvis man to lagde dem ud i forlængelse af hinanden, så ville de kunne nå tre gange rundt om jordkloden. Det her kæmpe område, det er bunden af den ene ankerblok. Den her ankerblok, den vejer faktisk lige så meget som hele Danmarks befolkning til sammen. 320.000 ton. Det er helt enormt tungt. Nu prøver jeg at vise, hvorfor sådan en hængebro, den er ret smart. På den her plade, der kan vi lige prøve at sætte noget vægt på nu. Det går ret hurtigt galt. Hvis det skete med broen, så ville den ligge nede i vandet. Det har man ikke lyst til. Nej, men broen, det er jo en hængebro. Sådan der. Nu, der kan vores bro godt bære en liter vand. De står her og presser ned på midten af broen, og det betyder, at når der bliver presset her, så bliver der hævet i vores kabler. Det er altså kablet, der bærer vægten. Kablet stikker så op over pylonen, så bliver der trykket ned på pylonen. Den kan godt bære, og så går trækket helt herud til ankerblokken. Og hvis de er tunge nok, ligesom den ankerblok, vi sidder på her, så kan de altså også klare det enorme træk, der kommer fra broen. Der er altså stadigvæk næsten 200 meter op til toppen herfra. Heldigvis så er der en elevator. Så er vi lige ved at være her. Et af de allerhøjeste steder i Danmark. Så er vi oppe på toppen af pylonerne. 254 meter. Et fed udsigt. Nøj! Og der er pænt langt ned. Det dernede, det er altså en af grundene til, at det er så vigtigt at have den her høje højbro. Der skal kunne passere kæmpe store skibe igennem Storebælt. Man kan se, at den har en helikopterlandingsplads. Ja, for at kunne lave en bro, der er så høj, at de store skibe kan passere under, så er man altså nødt til at lave det som sådan en hængebro her. Og det er kablet der, der bærer hængebroen. Det er et mega fedt sted. Et af de allerhøjeste steder, man overhovedet kan komme op i Danmark.